Velkommen til denne demo af et program, som jeg er ved at lave, som hedder Inspector. Meningen med programmet Inspector, det er at gøre det nemmere at analysere laserscanninger, sådan at man kan kortlægge ujævnheder på flader. Og sådan en flade, det kunne fx være en facade, som den vi ser her. Det kunne også være et gulv. Og sammenligningsgrundlaget, det kan fx være en lodret flade, som er orienteret langs en modullinje eller en forskudt modullinje, eller det kan være en flade, der hælder. Det kan man skræddersy, ligesom man vil. Det her bygger på et program, som hedder Cloud Compare, som er open source, og vi vil nu se på, hvordan man kan bruge nogle batch-kommandoer til at gøre det hurtigere, og det er det, som Inspector-programmet det ligesom handler om. Så resultatet, det skulle gerne ende med sig sådan her ud, en farveskala, der viser, hvor ujævn fladen er. Og det man skal proppe ind i programmet, det kan vi lige kigge på her. Det er en punktsky, hvor man har skåret alle vinduer væk, for eksempel, og andre uønskede ting. Så er det en CSV-fil, som indeholder de punkter, som man skal lave referencefladen ud fra. Så det er altså bare 2 punkter på en modullinje for eksempel, og så i 2 forskellige højder, så man kan få en flade. Og så er det sådan med Cloud Compare, at det nogle gange godt kan være lidt svært at se, om man har regnet den ene vej eller den anden vej. Så derfor så er det bedst, hvis man laver 2 referenceflader, hvor den ene er forskudt 1 meter, og så kan man så se helt sikker på, at det man har lavet, det er rigtigt. Så for at køre det her program her, sådan som det ser ud lige nu her i testfasen, så skal man køre en startfil, som laver et filbibliotek til en. Og herefter så kan man så lægge alle de inputs ind, som man skal have ind. Og det er sådan set lige meget, hvad de hedder, så længe man putter dem ind i de rigtige mapper. Og jeg slæber den her ind i punktsky ind, og referencen og den forskudte reference kommer ind i referencer ind, og referencer, den kommer så herind, og den forskudte, den kommer derop. Nu har programmet faktisk alt, hvad det skal bruge. Så kan vi så starte den første sekvens, og så fortsætter den så automatisk med de andre. Og det der sker nu, det er blandt andet, at den sorterer noget støj fra på nogle forskellige måder. Blandt andet ved, at den prøver at lave det bedste fit på fladen, og så prøver den at kigge på, om den kan få fjernet 3 gange standardafvigelsen for at få noget af den støj væk, som der er, når man laver laserscanninger. Og herefter så tager den så og beregner for hver eneste punkt, hvor stor afstanden er til den her referenceflade, og så tildeler den så den værdi. Og det har den så gjort nu, og det her det er jo for en facade, men i virkeligheden så vil man kunne have en hel masse, for eksempel 4 facader på en firkantet bygning, og så vil man kunne regne dem i et hug, lige efter hinanden. Så klikker vi lige 1 her, så vi kan se vores logfiler, og der står nogle forskellige ting her, som behøver ikke rigtig at læse dem, men det siger for eksempel noget om, hvor lang tid har det taget, er det gået godt med at gemme filerne, og man kan også gå ind og aflæse standardafvigelserne på de her bedste fits og det og andet. Det bliver også gemt i nogle tekstfiler, hvis man vil ind og se det senere. Så nu kan vi gå videre, og så skal vi se på det output, den har lavet. Og den måde, det fungerer på lige nu, det er, at man går ind i punktsky ud, og så kan vi så åbne den fil, den har genereret, som vi kan se her, den er lige lavet for et øjeblik siden. Og det vi så kan se her, det er, at vi har fået en ny farvelægning her. Den er lidt anderledes end den jeg viste her i starten. Det er sådan her, det færdige, det vil se ud. Det er en blå-rød farveskala. Og det kan den her også komme til at se ud. Så skal man bare lige indlæse den farveskala på den, og så kommer den til at se sådan ud. Nu er rådataen i hvert fald beregnet. Så det næste trin, det er så at få den der farveskala på. Men det er lidt mere manuelt arbejde. Og det der er sket her, det er, at vi har sparet en hel masse klik rundt i nogle forskellige menuer ved at bruge det her batch-program. Jeg tror mindst man sparer en halv time eller måske 3 kvarter på at klikke rundt på forskellige måder og holde styr på, hvad for nogle filer man har lavet osv. osv. Og når man så har gjort det, jamen
så skal man så nok også kvalitetssikre scanningen, og det kan man gøre ved for eksempel at have lavet en kontrolopmåling med en totalstation, da man scannede på nogle stikprøver rundt omkring på bygningen, og så kan man så gå ind i CloudCompare i det samme område, og så se, om man får den samme afstand til den her referenceflade som totalstationsopmålingen. Og hvis det passer inden for en vis tolerance, jamen så kan man så få godkendt resultatet her.